vil de have succes, brug bryllecreme. Lad os tage et eksempel. Det er da ikke så mærkeligt. Begynd dagen med bryllecreme, den fuldendte frisercreme. Moderne mænd bruger bryllecreme hver morgen. Med bryllecreme er man velsoigneret hele dagen, og bryllecreme fedter ikke. Hva? Ser ikke godt ud? Vil de have succes? Giv håret nyt liv med bryllecreme. Verdens mest solgte frisercreme.